Velkommen til Facebook Live med Bolius' haveekspert Jesper Karl Corfitsen, som i dag tager os rundt i sin skønne have her i Sorø. Og vi kommer til at snakke terrasse, vi kommer til at snakke om roser og hækklipning, som jo er aktuelt lige nu. Det må man sige. Vi er jo på årets længste dag i dag, så fra nu af, så kan man faktisk sige, at det går kun ned ad bakke. Så det er om at nyde sommeren fra nu af og frem. Fordi lige om lidt, så er det faktisk blevet efterår igen. Og som du siger, vi er jo nået til det her tidspunkt på året, som rigtig mange haveejere faktisk næsten elsker at have, hækkeklipningen. Og i min have, der har jeg jo plantet hæk for få år siden, og som vi først talte om, da du kom, at nu er den faktisk begyndt at danne noget rum, danne nogle vægge. Og derved så er det altså også tid til at lige få hævet de her remedier frem. Hækkeklipperen og hækkesaksen. Der er i virkeligheden ikke noget forkert i at bruge hverken det ene eller det andet. Jeg synes, hvis man har god tid og rigtig gerne vil nusse om sin hæk, så synes jeg, man skal gå afsted med den håndholdte. Men hvis det skal gå lidt stærkere, så find altså, lov dig selv at bruge en hækklipper, som ligger ordentligt i dine hænder, fordi det er altså ikke ligegyldigt med, hvordan du får klippet den her hæk. Skal den se pæn ud, så få den klippet også 2 gange. Nu er det tid, det er Sankt Hans lige om lidt på fredag. Få den klippet nu her, så er de værste fugleunger altså også væk. Så kan du godt lige få strøget de her sider her. Så er lige her. Sådan, så det står fint og skarpt her det næste stykke tid. Det vil skyde igen, så jeg vil altså anbefale, skal du have den fine hæk, så få den klippet også igen senere på sommeren. I alt det, så er der måske nogen, der bemærker, at der også er nogle røde farver, der går igen inde i hækken, og det er rødbøg. Og det er der sådan set i virkeligheden en lille mening med, kan man sige. Kigger man over hækken, så er vi inde i et stavtebed, hvor man leger med det blodrøde farver, og det er her, hvor jeg vil sige, jamen en ting er, når vi leger med stavter, så plejer vi altid at lege med farverne. Hvad for nogle stavter går godt sammen, både i forhold til toner, og skal det være lyst eller mørkt. Jeg synes jo i virkeligheden, når man også har en hæk, som danner ryg til det her, så kunne man i virkeligheden, som jeg har gjort her, også vælge at bruge for eksempel rødbøg til ligesom at understrege de her røde toner. Hvis du filmer helt over hjørnet, så kan man faktisk også se, at der begynder at poppe en rød hyld op over i hjørnet, som begynder at strikke lidt frem, også af mørket. Og det gør at understrege i virkeligheden bare de her blodrøde toner, som er i den her del af stavlebedet. Jeg stopper lige en gang, Jesper, fordi jeg vil lige minde vores seere om, at man kan stille spørgsmål undervejs, hvis man gerne vil vide mere om både have, men også planter på terrassen, eller krybdyr, som vi også kommer tilbage til senere i programmet, det ved jeg. Der er faktisk ikke nogen spørgsmål, der er forkerte. Nej. Så det er bare om at spørge løs, hvis man har nogle ting. Og er vi nået op på den anden side, så vender vi bare tilbage for lige at samle op på de her spørgsmål, der måtte være eventuelt til stavter. Men som sagt, ser at få klippet hækken, det er på høje tid. Og når vi nu når over til det andet stavlebed her, som er det gule stavlebed, og som i virkeligheden ikke kun er stavter og prydgræsser, fordi man kan i virkeligheden ane hernede på bunden, hvis man kommer helt herned, så vælter det jo frem med små planter. Altså nu skal det ikke være nogen hemmelighed, at der kommer også noget ukrudt frem, og i alt det, så kan jeg da lige sige, se at komme ud og få luet ukrudt. Det er virkelig på høje tid, hvis man skal følge med nu. Men ellers, så er alt det her, man ser med de her fine små lysblade, det er altså ved morgenfruer. Og jeg må tilstå, de der morgenfruer, der er nogen, der herovre er begyndt at vise lidt farve. De er altså på den lidt sene side, og det skyldes altså det her meget, meget kolde forår, vi havde tidligere, helt hen i maj måned, med nattefrost. Og som virkelig har gjort, at det med stavter, det er altså blevet en lille smule forrykket. Normalt så ville de her altså stå og blomstre allerede nu, men de er altså lige lidt sent ude, så det er først nu, det begynder rigtig at rykke med de her farver. Så det her bed her, det vil først begynde at virkelig vise farver nu. Stavterne er begyndt, men sommerblomsterne, de lader i 1-årige og 2-årige, de lader lige lidt vente på sig nu. Men til gengæld, hvis vi vender os om, så er det jo ved at være rosetid. Det er juni måned, og roserne står i deres fineste flor nu. Det er i juni måned, det kører og det spiller, og det er altså også den her tid, hvor jeg synes, at roser kan jo det, som mange andre planter ikke kan. Det kan have duft. Og det er en af de der sanser, som jeg synes, man skal unde sig selv, når man er ude i haven. Det er altså at sørge for at få duftsiden med. Fordi det er noget af det, der giver den der ekstra oplevelse. Ja, det har vi. Det er Michael, der spørger, og han har en bjælkehytte, hvor han spørger til, om man kan få en klatterrose, som kan holde til at blive skåret så meget tilbage, at man kan komme til at male bjælkehytten indenunder. Har du et tip til ham?
Man kan sige generelt, når vi skal ud og lege med de her store klatterroser, så kan det jo i hvert fald ikke nytte noget, hvis han skal male sin bjælkehytte hvert år. At han ligesom cutter den her rose helt ned til sokkeholderne hvert år, for at den igen skal vokse op i maksimal størrelse. De fleste klatterroser kan sådan set sagtens tåle, at man fra tid til anden, altså med års mellemrum, skærer dem voldsomt tilbage, fordi man skal ind og male. Så skal de nok komme i gang igen. Men generelt skal de jo altså lige have nogle år til at vokse så store i. Og her der er det alkymist, som får lov til at vokse op af det her store espalier. Og så er det en Willestrup, som står herovre af lidt mere sartbruser. Og i alt det kan jo kun opfordre til, at når man laver de her store plantestativer, jamen så overvej, om du ikke skal have 2 roser i stedet for kun 1. Det giver lidt ekstra oplevelse, også i forhold til, at nogle roser er remonterende, det vil sige, at de blomster flere gange, andre blomster kun en enkelt gang. Så det er også en måde for at sikre, at vi får så lang blomstring som muligt, og hvis vi kigger helt op i toppen, jamen så har vi oven i købet også fået sat en clematis her, Montana, som virkelig kan fylde, og som giver noget ekstra blomstring, og i øvrigt også dufter, lige den her type i hvert fald. Skal han have den her rose, som virkelig kan rykke derud af, så vil jeg anbefale sådan en som Rosa Helena Lykkefund, som kan fylde de her 5, 6, 7, 8 meter. Jeg har set dem fylde hele træer, så skal han dække ligesom hele sin bjælkehytte ind med roser, så er det måske et rigtig godt valg. Den er velduftende og får store ranker og klaser af blomster. Blomster desværre kun én gang på sommeren, men til gengæld er den også værd at vente på. Man kan jo vælge at plante sådan en, og som vi så talte om, plante nogle flere ind imellem, sådan så man får noget andet også, der blomster. Og måske endda også clematis kunne han vælge at overveje. Men skal det kunne beskæres tilbage, så er det roser, man skal gå med. Nu stod jeg for nylig i et havecenter med på den ene side en klatterrose, på den anden side en slyngerose. Hvad er forskellen? Man kan sige, at det man som grundregel virkelig skal gå efter, det er, at man skal lige sætte sig lidt ind i, hvor store kan de blive. Fordi slyngeroser, der plejer jeg ligesom at sige, det er dem, der kan blive de største. Så er der den almindelige klatterrose, som bliver et par meter. Så man skal simpelthen gå ind og kigge på de enkelte roser. Ligger de i omegnen af måske 2 meter i maksimal størrelse i højde, jamen så er det sådan en god klatterrose, som kan nå lidt op i højden. De fleste store buskroser kan jo i virkeligheden også godt espaliere op ad en væg, og på den måde få noget højde på. Men kig på, hvad er ligesom maksimal højden på. Altså sådan en som Rosa Helena Lykkefund, jamen den kan jo så blive de her 4, 5, 6 meter. Og derved så skal man lige gå ind og tjekke i kataloget, hvor høje kan det blive. Så det er sådan en god pejling på det. Det rækker meget godt til en hel bjælkehytte. Det må man sige. Og så ved du faktisk havde et spørgsmål omkring... Det havde jeg omkring hortensia. Ja. Fordi, nu kan det godt være, det er bare fordi den er lidt langsom, men jeg har en stor og flot hortensia hjemme på terrassen, som ser ud som om den trives, men jeg får ikke nogen blomster. Hvad har jeg gjort galt? Jamen, du kan jo så også prøve at kigge på den her. Der er heller ikke noget blomst på endnu, må man sige. Og der er også en masse starpe her, som sidder og er helt tørre. Og det skyldes faktisk det her kolde forår, vi havde netop med en masse sen nattefrost. Og jeg nåede til et tidspunkt at tænkte, jamen vi havde nogle uger, hvor de var begyndt at skyde, det var lunt og så videre. Og så kom der nattefrost. Og der havde jeg faktisk allerede beskåret, og det vil sige, at alle de blomsteranlæg og skudanlæg, der har siddet her og været klar, de er jo simpelthen frosset væk. Så alt det her skal man jo i virkeligheden have klippet af, og man kan sige, at nu skal busken i virkeligheden bruge en masse energi på i det hele taget at vokse sig til igen, få noget størrelse, få noget volumen. Og i alt det kan det godt være tvivlsomt, at der kommer så meget blomst på sådan en som den her i år. Så håber vi så på, at vi får en lidt bedre forår til næste år, så der kan komme noget blomst i. Ellers så skal man gå med nogle af de andre typer hortensia, som dem her over, som er Pinky Winky, som står herovre bagved. Som jo står er meget fint, stor og frodig og grøn. Og som danner sine blomster på årsskuddet. Og det vil sige, at her der bliver anlæggene dannet allerede i efteråret. De kan ryge i frosten, men det går ikke så hårdt ud over som den anden derovre, fordi der bliver det dannet på årsskuddet. Så skal man have med nemme hortensier, så gå med de andre. De er på trapperne. De er på trapperne. Med blomster. Og ellers går vi jo ned igennem her, hvor der er masser af rhododendron, og jeg kan i hvert fald se en herovre, som jeg ikke har været ude at plukke endnu, og det sidder jo i hvert fald alle de liste blomster. Så har man rhododendron hjemme i haven, så vil jeg da sige, kom lige ud og få fjernet alle de her skud. Jeg ved, der er sådan en gang imellem, så kan der godt være lidt debat omkring, skal man plukke dem af, eller skal man ikke plukke dem af. Der er nogle rhododendron, der betyder det altså ikke så meget, om man lige får dem plukket af eller ej. Men nu ved jeg, at sådan en som den her, den vil altså kvittere med væsentligt større skud, og også det, der hedder de nye knopper, som er dem, der skal blomstre til næste år. Og det vil sige, at lader man alle de her frøstande sidde, så bruger den en masse næring på at udnytte eller udvikle de her frøkapsler, i stedet for at bruge det på at producere nye knopper til næste år. Så jeg plejer altså at lige få gået runden hver aften og lige få plukket et par stykker, og til sidst så har man altså været det hele igennem. Og på den måde så sikrer man altså, at der er god blomstring også til næste år.
Men det er jo ikke kun frost, som er en trussel mod, at vi får lidt kulør på haven efterhånden her hen over sommeren forhåbentlig. Der er jo også sådan nogle lidt kryb, Det må man sige. som sniger sig ind. Altså, hvis man kigger i den her have, så er der masser af grønt, der er masser af bladplanter, og det ser ikke helt gennemædt og snasket ud. Men tag endelig ikke fejl, fordi vi var ude her til morgen og samlede lidt sammen. Og der er masser af dræbersnegle i min have. Det må jeg bare sige. Vi samlede helt bundfuld, og vi er endda på nogle uger her, hvor regn ikke har været det, vi har fået mest af. Og det betyder som regel, at de der snegle, de gemmer sig rimelig meget, for de hader tørke. De er der mest, når det er meget fugtigt. Men vi kunne sagtens finde dem alligevel. Vi samlede en håndfuld sammen, og i alt det, så har vi faktisk sat gang i et forsøg, som handler om at bekæmpe dem med nematoder, som er en biologisk bekæmpelsesform. Vi bruger de her små orme, som simpelthen kravler ind. Her bagved på sneglen, der er sådan en lille luftsluse, og der kravler de her rundorme sig ind, og så slår de altså sneglen ihjel. Så vi har lavet 2 forsøgsglas her. Et kontrolglas, hvor de bare har fået noget agurk. Og som vi kan se, det har de så også knasket vel grundigt i sig. Der er ikke meget agurk tilbage. De lever også i morgen formentlig. Så er det langt mere spændende med dem herover. Der er liv i dem endnu. Men der har vi altså døbet de her agurkeskiver i nematoder. Og det skulle altså betyde, at de her små rundorme, de går til angreb på sneglene. Og så dør de. Og vi havde lidt i overskud, så vi har altså også, og der har der også været nogen at gnaske, kan vi se her, lagt agurkskiver ud med nematoder på. Og i den forhåbning, at vi på den måde kan bekæmpe de her snegle på. Og jeg vil lige skynde mig at sige, at det skulle ikke gerne betyde, at de her snegle med hus på, at de bliver taget. Fordi det skulle altså kun virke på de her snegle, som er uden hus. Så vi krydser fingre, og så skulle du have lyst i øvrigt derude til selv, hvis du døjer med det her problem, så prøv en gang, og se om du ikke kunne lave et forsøg med de her nematoder. Og inde på Bolius hjemmeside kan du læse lidt mere om også, hvordan du gør det. Så kan du selv være med i forsøget. Vi håber at satse frem for, at man skal rende rundt med saksen hele tiden og klippe dem midt over. Og i hvert fald, det er en kedelig forretning, det her med at skal døje med de her dræbersnegle i tide og utide. Nu er jeg jo også typen, som bedre kan lide at sidde på terrassen med et glas hvidvin, end at rende rundt og jagte dræbersnegle. Det er der rigtig mange, der godt kan. Ja. Men hjemme hos mig har jeg ikke så meget læg, for eksempel. Hvordan får jeg skabt læg på min terrasse? Men man kan sige, at det jeg har gjort her, det er jo i virkeligheden at sige, jamen hvor er udgangen til terrassemiljøet? Vi har en tilbygning her, og vi har selve hovedhuset derovre. Det vil sige, at vi har ligesom en vinkel på huset, hvor der i sig selv opstår noget læ, når vinden kommer fra den side. Og det er jo nord og vest den vej over. Så når vi har nordvestenvinden, så giver det helt sig selv. Vinden kan godt snøre en lille smule rundt, men der er læ. I alt det, så har vi også overdækket den, så man kan faktisk også udnytte hele den der sæson. Det er jo ikke et drivhus, det er jo et åbent overdækket areal. Men på den måde, så får man altså lidt flere timer for ærerne ved, at man kan sidde herinde under, også på en sommerdag, hvor selvom det regner, jamen, så kan man sidde her lunt og godt. Og der er læ, vinden den fejer ikke lige igennem det hele. Og så kan man altså også sagtens benytte sig af planter. Fordi vi satte det her rækværk op her, det her espalier, og hvis vi ikke havde sat nogle klatterplanter, jamen så havde det været meget mere åbent og transparent. Men vi har plantet for eksempel blåregn. Det kunne også have været vinen her, vi havde kørt hen, og på den måde så har vi fået den her grønne væg, som om sommeren med al sin bladløv vil give det her læ, og give det her hyggelige miljø og stemning, der bliver hen på terrassen. Så man kan sagtens bruge klatterplanter som lægiver til en terrasse. Man kunne faktisk også have sat en række store krukker, sat nogle store fyldige planter. Det kunne faktisk have været bambus, man havde sat i. Det giver en virkning med det samme. Man skal bare huske, hvis det er bambus, man går afsted med, så skal det have rigtig meget vand. De skal have gødning 3-4 gange på en sæson. God håndfuld ned i krukken. Men det er altså en måde også, hvorpå man kan skabe noget læ på sit terrassemiljø. Så store planter er med til at give både stemning og hygge og læ på terrassen. Præcis, det med de store planter, det har vi faktisk fået et spørgsmål om fra Trine. Men hun har den udfordring, at det skal være nogle tørketålende planter, fordi hun ikke har mulighed for at komme og vande de her planter hele tiden. Hvad skal man vælge der? Jeg vil jo generelt sige, når vi taler om krukker og terrasser, fordi terrasser er jo ligesom blevet det miljø, som vi bruger allermest tid på, når vi er i haven nu om dage. Og i alt det, så er der rigtig mange, der sådan måske virkelig fejlagtigt tænker, jamen
Jeg dropper alt det der med prydplanterne ude i haven og busken og alt muligt andet, for jeg gider ikke gå og hakke og luge ukrudt. Jeg skal bare have en masse krukker, som jeg kan gå og hygge mig med, for det virker som sådan et afgrænset projekt. Man skal bare huske, at lige så snart vi planter til, som I kan se her, jeg har mange krukker, at for at vedligeholde det her, jo flere krukker du har, der skal altså også vandes, og der skal virkelig vandes. Og sådan en periode, som vi lige har været inde i med dage på op til 25 grader, så er det næsten både morgen og aften, der skal vandes, hvis de ikke skal nå at tørre ud. Og det er altså næsten også til trods for, at du bruger store plantevolumer, som de her store krukker er. Det vil sige, sådan en stor krukke som den her stavtekrukke, jeg har lavet herovre med stavler i øvrigt, jamen der er vi jo oppe i sådan noget 25-30 liter, og det gør, at så kan du trods alt nøjes med måske at vande en gang, eller i hvert fald hver anden dag, så skal det selvfølgelig have noget vand, men du behøver ikke tænke lige så meget over det, som når du for eksempel er nede i de her små lerkrukker, som tørrer ud i løbet af 0,5. Og i øvrigt skal man også huske, at lerkrukker tørrer altså lidt hurtigere ud end plastik. Det har også bare lidt mere charme, det vil jeg så sige, så alt taler stadigvæk for det. Men husk på, at jo flere krukker du har, jo mere skal der vandes. Og ja, det er det jo fuldstændig rigtigt, som hun spørger om. Findes der planter, som er mere tørketålende end andre? Og der kan vi jo da ud og kigge på nogle eksempler. Der er noget, der godt kan tåle at stå. For eksempel, hvis du skal i sommerhus og lige være væk nogle uger. Altså sådan en hørpalme her, den dør altså ikke af at blive efterladt en 3-4 dage uden vand. Det kan den sagtens klare. Og den er også op at have noget af det volumen, som Trine efterlyste. Jamen det er jo det. Du vil gerne have nogle planter, som trods alt giver noget stemning. Og hvis hun sørger for, at den ellers står i en nogenlunde stor størrelse krukke, som jo så også gør igen, at den ikke tørrer for hurtigt ud, jamen så kan hun sagtens have den stående. Jeg har også haft den her stående en hel uge uden vand. Det dør den ikke af. Det kan den sagtens klare. Det vil sige en hel sommer. Hvis du nærmest er fraværende hele sommeren, og du kun er hjemme sporadisk, så begynder det uanset hvad næsten at være et problem med, hvilke typer planter du kan bruge. Yucca er nogle af de her andre typer planter, som jeg synes, vi ikke har brugt nok i vores haver i øvrigt i forvejen, som er meget tørketålende. De kræver ikke så meget vand hen over sommeren. De skal have lidt, og de skal også have lidt gødning, men de kan sagtens tåle udtørring. De kommer fra egne, hvor de tåler udtørringer, hvor de ikke får så meget vand i det hele taget. Og så har de i øvrigt den fordel, at skulle det blive frostvejr hen i oktober måned, og du ikke har fået den ind endnu, jamen så tåler den også det. Sådan en yucca her, den tåler ned til minus 12 grader, så du kan med noget held, så hvis du har et drivhus uopvarmet, vel at mærke, kan du sagtens bare smække den der ind, og lige putte måske en lille vintermåtte omkring, så kan du sagtens bære den igennem en vinter på den konto. Så det er også en af de nemme, eksotiske planter, du kan have med at gøre. Ellers vil jeg sige, så skal man gå afsted, det er jo selvfølgelig ikke store planter, men gå afsted med generelt tørketålende planter, som sedumplanter, sukulenter osv. Det vi kender ude fra alpine planter, som vi kender ude fra bjergene af, de tåler altså rimelig meget tørke. Gør også lige, at den jord, du ender med at plante dem i, det skal altså ikke bare være en almindelig pottemuld. Du skal sørge for, at det er en meget porøs jordblanding, du bruger. Bland lidt havejord, ligakugler, lidt grus, sand, hvad du nu har med i, sådan så vandet hurtigt kan trænge bort. Det er planter, der hader at stå og soppe og sjaske i vand, så du bør ikke være bange for at ligesom få det overvandet i hvert fald. Sådan en krukke her, den får vand hver 14. dag måske. Det kan den sagtens klare, og alligevel så har du lidt på din terrasse, så det er relativt nemt også, hvis man kun har en lille have eller en lille terrasse, så har man også mulighed for stadigvæk at have planter ved at gøre. Og det næste, man måske kunne overveje, altså, det er jo det næste, belægninger. Vi har det med at fyre rigtig mange penge af på store, ørkenløse belægninger, som fylder rigtig meget, som skal vedligeholdes og alt muligt andet. Det jeg har gjort, det er virkelig at sige, at jeg har lidt belægning. Det er også en grusflade, og det er stenmel, der er lagt på, som pakker og bliver helt hårdt. Men nu elsker jeg jo planter, og det skal stadigvæk være lidt grønt, så det jeg har gjort, det er, at jeg har faktisk lavet nogle lommer her, ind til nogle krukker, hvor jorden her nedenunder, hvis vi graver lidt til side her, jamen, så ser det ud som om, det også er stenmel her, men her nedenunder, der er der altså faktisk et lille plantebed. Jeg har simpelthen skiftet gruset ud med noget god fornuftig jord, og i alt det, så gør det, at jeg sagtens kan plante nogle typer planter, som kan tåle at tørre lidt ud. Der er i øvrigt timian, som er en krydderurt, så det er også noget med at bruge måske i virkeligheden nogle nytteplanter. Der er karryplante her, og så er der en lille prydalium, som lige er på vej til at blomstre lidt her. Det giver miljø, det giver stemning, så det er også en måde at få noget grønt ind på, inde i haven. Maria, hun spørger lidt videre ind til de her krukker, fordi nu har du jo nogle kæmpe store stående her. Ja. Hvordan ved man, hvilken størrelse krukke man skal vælge til de forskellige typer af planter? Vi kan jo prøve at kigge på sådan en plante som den her. Det er jo en forholdsvis stor krukke, vi har sat den op i. Man skal sørge for, at når man kigger på sine planter, at der er en vis balance imellem størrelsen på selve planten
og selve krukken. Det nytter ikke noget, at du tager en meget stor plante og sætter op, maser ned i en lille krukke. For det første, så vil du næsten kunne se, at den ender med næsten en stor vælte og tilte helt af sig selv. Så det her med at kigge på helheden og sige, jamen, er der en vis harmoni her, der kan man sige, jamen størrelsen på planten, den er faktisk næsten det samme som krukken. Og det er sådan et godt pejlemærke, hvis vi kigger over på buksbommen herovre, som den her kuglebusbom, jamen krukken er faktisk næsten lige så stor som selve planten. Så det er sådan en god pejlemærke, og når man skal potte om de her planter, jamen så sørg for, at du måske har sådan en 3-4-5 cm slip til siderne. Gå aldrig op i en større størrelse, for det er faktisk bedre at få dem omplantet sådan med års mellemrum, fordi jorden vil stå og skvætte sammen. Så hellere potte om sådan hver en tredje år, og så give dem noget frisk jord. Det er sådan en god sommerfunktion. Hvordan bygger jeg den der potte op, så planten trives bedst muligt? Det tænker jeg, vi kunne gå herover og se lidt på. Vi har jo forberedt en lille bit smule, så hvis vi lige tager det her bord ud, så kunne vi jo lige vise og illustrere, hvordan vi gør det. Og Michaela, hvis du kan tage de 2 spande derovre. Det der jo er så væsentligt, når vi skal op og potte op i sådan en krukke her, det er jo i øvrigt at sørge for fra starten af, at der er boret huller i bunden. Det overskydende vand, det skal kunne sive væk. Det kan ikke nytte, når det står og sopper. Lidt ligesom inde i vindueskarmen. Det er fint nok at sætte en potte ned i en underskål eller en potteskjuler. Men det kan også være lidt en faldgruppe for, at det simpelthen står og søber i vand. Så det overskydende vand skal simpelthen kunne komme væk. De her lerkrukker, de er frostsikre, men vil du være god ved både krukken, men i øvrigt også for dine planter, så sørg for, at der kommer et godt dræn i bunden. Og det kan du for eksempel gøre med for eksempel læggekugler. Det kunne jo også være gamle potteskår, der banker op til små skærver. Og på den måde, så lægger du simpelthen sådan en 3 cm lag i bunden. Det sikrer, at det jord, du lægger ovenpå, det kan simpelthen trænge i. Det overskydende vand kan trænge rigtig fint igennem. Så læg sådan et lag i bunden. Fyld noget jord på. Ja, igen i alt det. Brug noget fornuftigt pottemuld og læg i så løst som muligt. Og i alt det, ja, det står også og skvatter sammen. Så bland en lille smule lægger i. Plads i 20%. Så sikrer du, at det har den her gode struktur, som var det ude i havejorden, hvor der jo godt kan ligge nogle sten i, og som er med til at danne de her små sprækker, som gør, at der er rigeligt med luft. Fordi en jord, der står og pakker helt sammen, altså jeg kan næsten love for, at jeg har lige været i en have, hvor havejorden faktisk led af traktose, fordi der var blevet kørt på den. Når du graver i sådan en gang kompakt jord, så vil du opleve, at den simpelthen næsten lugter halvrådent. Og det samme sker altså op i vores potter. Så sørg for, at der er et godt dræn i. Og så er det jo virkelig bare at kaste sig ud i at få pottet til med nogle planter, man synes om. Man kan, altså når det handler om krukkeplanter, det hele behøver altså ikke at være sommerblomster. Man kan sagtens give den gas også med krydgræsser eller stauder, som kommer igen år efter år. Og på den måde så sparer man lidt på investeringsfronten. Om foråret ser det lige måske lidt halvtrist ud, fordi der ikke er så meget go i det endnu. Men sådan som den store stautekrukke derovre, jamen det er noget af det, der kommer igen og igen, som man har stor glæde af. Så det er måden at gøre det på. Og så fylder man ellers bare efter med jord. Så de står nogenlunde stabilt? Ja. Og igen, sørg for, at der er nogenlunde volumen. Altså, jo flere planter du stopper ned i en krukke, kan man sige, der kan man næsten sige sig selv, at jo mere vand skal det bruge. Og uanset hvad, om sommeren, så skal det have vand stort set hver dag. Og jeg må bare sige, at min erfaring er, at og det kan vi lige tale lidt mere om, vanding, Yes. det er the issue. Fordi vi synes, vi vander, og vi vander bare ikke nok. Og så dertil er der mange, der vil sige, jamen det er jo også en ressource og så videre. Jamen jeg vil også bare sige, at vil du have en frodig have, som jeg har, så kan det godt være, at man helt generelt skal tage en beslutning om, at det der med at have planter, det koster også lidt på vandfronten. Altså jeg indrømmer blankt, at jeg har en højere vandregning end de fleste, men til gengæld så har jeg måske også lidt større glæde af tingene. Og når vi er om sommeren, så skal de her ting jo have vand hver dag. Det skal også have noget gødning. Og jeg plejer at sige, jamen i hvert fald en gang om ugen, så skal du gøde dine krukkeplanter. Du kan godt gøre det med en almindelig NPK-gødning, som du bare drysser ud. Men når vi er oppe i krukker, vil jeg faktisk anbefale, køb en flydende gødning, og hvor der står plus på. Som regel betyder det plus, at der også er det, der hedder mikronæringsstoffer på. De her gødninger, der er NP og K i,
Og så er der alle mikronæringsstofferne, og hvis det ikke er i det her, så svarer det virkelig lidt til, at du spiser en vitaminpille, hvor der er A, B og C og D-vitaminer i, men der er ikke noget jern og mangan og alle de andre små mikronæringsstoffer, som vi også har brug for. Det har planterne også brug for. Så det er vitaminer hele vejen rundt, man skal sørge for, at de her planter får. Og når man vander en krukke, nu kan vi tage en test over på den her, så kender jeg rigtig mange, så går de måske ud med haveslangen eller vandkanden, og så giver de den lige sådan en lille skat her, og så tænker de, det er da vist nok med det, men vand indtil det faktisk begynder at løbe ud igennem bunden, fordi heller en ordentlig grundvanding end de der små sjatvandinger, fordi det fordamper næsten lige så hurtigt, som det faktisk er kommet i. Så vand hele tiden. Morgen og aften. Ikke med noget med midt på dagen. Midt på dagen, der er der for stor fordampning på. 25 grader. Altså, det der vand, det er næsten forsvundet, før du har hældt det i. Og i øvrigt, vand lokalt. Når du er ude i havens bede, det kunne fx være de her nye bede, der er rundt om den her terrasse her, som er nyetableret. Og som i øvrigt er surbundsbede, og man kan næsten allerede se det her, når jeg tager det her op. Den der skorpe, der er sådan noget spagnum her. Det tørrer frygtelig hurtigt op de første par år, og det gør spagnum bare. Det gør altså, det kræver noget vand, når der ikke kommer noget fra ovenaf. Der bliver man nødt til at ofre lidt. Og jeg har i hvert fald fundet ud af en god investering, som jeg har gjort. Det er at bruge sådan nogle små sprinklere her, man kan sætte på haveslangen. I stedet for at have vippevandere, der står og sjasker rundt op i luften, hvor halvdelen af alt vandet det er forsvundet, før det overhovedet når planterne. Så smækker du den ind i et bed, og så står den og sprinkler helt lokalt nede omkring planterne. Det gør altså, at du får en langt større udnyttelse af det der vand, som jo også betyder noget for din vandregning i den sidste ende. Og i øvrigt så er det jo igen, det er en ressource. Så brug det der vand med omtanke, når du er i jorden og i haven. Så er der skadedyr. Nu talte vi om snegle før. Og jeg havde faktisk noget her. Man kan undre sig lidt over, at man render rundt med en tandbørste ude i haven. Lus. Vi er på den tid af året, hvor der er rigtig mange lus. Om i forhaven, der havde vi de almindelige lus, som går på roser, og som man bare kan skylle væk med en vandstråle, og som ikke gør den store skade. Her, der har vi nogle små djævle. Og da jeg så dem første gang, så mindede det mig nærmest om fladlus. De er nogle små flade djævle, men det er det, der hedder skjoldlus. Og skjoldlus ser vi rigtig meget på, for eksempel som det her, ægte laurbær. Det kunne altså også være din citrusplante, altså din citron, appelsin, eller hvad du nu har stående på din terrasse, som får de her lus. Og du kan bruge et kemiprodukt, som hedder Calypso, til at sprøjte med, og det kræver jo et vedvarende behandlinger, og jeg synes jo, det skal være den absolut sidste nødløsning, det er at bruge det der kemi i haven. En tandbørste. Måske du har haft en gæst, som har efterladt en tandbørste. Gå ud, og så kan man altså simpelthen gnubbe de her lus af. Og et trick er, som jeg faktisk har liggende her, ja, man kan lægge sådan et klæde ind omkring, sådan en plante. Og så kan man simpelthen bruge en lørdag formiddag på at gå sin plante efter. Og børste tænder på planten. Og simpelthen børste tænder på planten, kan man så at sige. Vi børster lusene af. Ja. Og når de lander hernede på, vi kan se, at de lægger sig hernede, jamen, så kan man tage det og gå ud og ryste væk i sin skraldespand. Og det er altså faktisk en ret effektiv måde at komme af med skjoldlus på, som er lidt nogle genstridige bæster. Og nu ved jeg ikke, om vi kan finde et sted, men et godt pejlemærke, fordi det leder mig i virkeligheden til det noget af det næste, vi lige skal tale om, som er myrerne. Lus og myrer, de har det med at leve lidt i symbiose sammen. Og sådan en fætter her, se, der er faktisk en myre heroppe, hvis vi kan finde den, hvis den gider komme frem igen. Jeg så den lige kravle rundt her. Måske vi kan være heldige at finde nogen. Jeg kan i hvert fald finde masser af skjoldlus. Men herinde i planten, der kravler i hvert fald myre rundt. Og det skyldes, at de her lus, de udskiller nogle sukkerstoffer, også igennem deres ekskrementer, som myrerne er ganske begejstrede for. Og problemet er lidt, at de her myrer, de ender med at vandre op i krukken. Ofte ender de også med at tage bo i krukken. Og det bliver jo så det her problem, at så har du myrer i dine krukker, og du bliver mega negativ over det. Så skal du også til at behandle det. Men myrer i din krukke kan altså således være en indikator på, at du faktisk har et skjoldlusproblem oppe i din plante, som du bliver nødt til at tage alvorligt. Så kom ud med tandbørsten og kom i gang med at lige tjekke dine planter efter. Sidder der de her små
skjoldlus djævle, og vi kan lige tage sådan et blad her igen, for lige at vise, hvordan de der skjoldlus ser ud. Sådan. Og nu talte vi om myrer. Jeg har faktisk været en af de her haveeksperter, som altid har sagt, lad nu bare de der myrer være, fordi de er sgu egentlig meget søde ude i haven. Men nu har jeg for første gang selv fået nogle fine belægninger i haven. Og de her belægninger, de er en ren invitation til også at få myrer. Vi har faktisk en, der allerede er på vej til at den kravler rundt og søger efter sit bo. Og har du mange myrer, jamen du kan godt bruge myredåser og andre midler for at bekæmpe dem. Men når du er i belægningen, så er den nemmeste og den enkelste måde, det er faktisk at koge noget vand. Gå ind og hive fat i din elkedel, og så kog noget vand, og hæld ud der, hvor myrerne er. Du skal selvfølgelig lige tage bestik af, at der ikke er nogen planter i nærheden, fordi de bryder sig ikke om at få skoldet deres fødder. Men kog noget vand, og så kom af med myrerne på den måde i dit nærmiljø. Lige så snart vi kommer helt ud i haven, fordi det har jeg også hørt nogen sige. Der har jeg myrer under kantsten og alt muligt andet. Lad dem nu være, fordi det er også nyttedyr. Vi skal sørge for at have den der balance i haven, hvor vi både har alle de gode dyr, som kan hjælpe med at bekæmpe de andre dyr. Og begynder vi at forskyde for meget på de her balancer, så bliver problemerne i virkeligheden bare værre. Så sørg for at have den der mangfoldige have, hvor der er plads til alle. Fordi har du lus i haven, så har du også mariehøns og alle de andre svirvipse og så videre, som er med til at bekæmpe dem. Så tingene hænger sammen. Så kun når det er helt oppe ved terrassen, og du synes, det er en gene, så kan du altså bruge det her med vandet. Jeg har lige et par spørgsmål fra brugerne i forbindelse med krukkerne, som du viste så fint før. Ja. Der er flere, som spørger til, der er blandt Tove, kan jeg se, som spørger om jord fra genbrugspladsen. Ja. Du er det i krukker? Det kan du sagtens. Ja. Du skal bare ikke bruge det rent. Nej, okay. Det er en kompost, så det svarer til, at du har en kompostbunke nede i baghaven, hvor du simpelthen kan peppe nyt liv i den eksisterende jord. Og det leder mig i virkeligheden til at sige, at når vi specielt har med sommerblomster at gøre, hvert år så tømmer vi hele krukken ud med jord for at plante nye sommerblomster. Lad være med det. Okay. Tag de gamle sommerblomster, drøn dem af ponger til, og så måske spidse det netop op med en 2-3 cm af det der kompost ud fra genbrugsstationen. Vend det med rundt i. Ja. Så kan du sagtens bruge det. Man kan ikke bruge det rent, for det er simpelthen så koncentreret i forhold til næringsstoffer, så man ender med også bare med at brænde rødderne af planterne. Men det så siger, at jeg også skal holde igen med gødningsstunken, hvis jeg har brugt genbrugsjord? Går du ud og lige har lavet en krukke, hvor du har brugt noget af det her, så kan du sagtens vente et måneds tid med at begynde at bruge gødning. Generelt, når vi taler gødning, så kan man sige, at den gode lektie er i virkeligheden at kigge på sin plante og se på, jamen, har den saftige grønne blade, eller er de ligesom begyndt at komme til den gule, gyldne side? Der er planter, der har gyldne blade, så der kan det selvfølgelig være lidt svært at se, om de lider af næringsmangel. Men ellers så er det altså at kigge på, har jeg en plante, der ser fornuftigt sund ud, og kompakt vækst, og ser den sund og kompakt ud, jamen så behøver den ikke nødvendigvis lige noget gødning. Men ellers så hold igen. Jo mere kompost man faktisk bruger i sine krukker, det kan man sagtens gøre, så sparer du også på den der gødningsfront. Og i øvrigt så holder det jorden sundere, fordi der er et mikroliv i det her kompost, som er med til at gøre, at jorden holder bedre. Så endelig, altså tag med hjem, når du er på genbrugsstationen alligevel, hiv et par sække med hjem og brug til dine krukker. Og lad være med at tømme krukken helt ud, når du genplanter. Ja. Et andet spørgsmål går på bunderoser. Ja. Er de nogen, som trives i krukker? Du kan sagtens have bunderoser i krukker. Jeg vil jo sige, der er jo nogle af de her stauder, som blomstrer over en relativt kort periode. Bunderoser er en af dem. Kort periode. Du kan sagtens have med krukker. Jeg vil gøre det, at når den er afblomstret, så sæt den et sted hen i haven, hvor den bare kan få lov til at stå og hvile, og hvor du er sikker på, det kræver så det næste, at du måske har et sted, hvor du har de her planter stående. Ja. Men du husker at vande, du husker at få dem plantet, du husker at få dem gødet, for ellers så er det bare, at så har du ikke nogen bunderoser til næste år. Så det skal man lige huske at have i mente, for ellers så kan man godt have den der løbende udskiftning. Jeg har også planter, der siger, at nu får de en central plads på terrassen, og så ryger det lidt i baggrunden på andre tidspunkter over. Men det kan man sagtens lege med. Okay. Men ellers vil jeg sige, få den plantet ud et fornuftigt sted. Det kan også være det her med, at du køber nogle stauder, der står og blomster allerede lige nu og her. Brug dem på terrassen lige nu og her. Og så når de er afblomstret, så få dem plantet ud i haven, og så kan de få en mere stationært plads der. Et sidste spørgsmål, jeg vil nå inden, og som jeg ved, at du kan svare på, det er i forhold til rhododendron, som jeg ved er din store passion. Det er, nu skal jeg se, det er Mette, der spørger, en meget gammel rhododendron, som er blevet meget tynd og med tykke stammer. Kan jeg beskære den?
Man kan godt beskære visse rhododendron-typer. Jeg vil sige, at der kan også være nogle gange, jeg har selv prøvet det rigtig meget. Prøvet nogle gange, hvor det er gået rigtig godt, så er der også nogle andre tidspunkter, hvor det er rigtig skidt. Man skal først gå ind og kigge på grenene. Kan man ligesom se anlæg til de her hvilende øjne, og det vil sige, at man går tilbage ud fra det yderste. Det er næsten nemmere, at vi faktisk går hen og kigger. Du har så mange af dem, du ved. Vi kan tage sådan en som den her. De skyder jo sådan så fremdeles derudad, og ja, de kan godt ende med at være bare inde på grenene, men kigger man ind på sådan en gren her, så kan man faktisk se, der sidder et lille øje der. Der sidder også et lille øje der. Gør der faktisk for hvert grensæt, den er vokset, sidder der nogle hvilende øjne, og helt herinde på selv sådan nogle gamle grene, hvor man ikke kan se det næsten mere, der vil det i virkeligheden også sidde sådan nogle hvilende øjne. Så man kan godt, hvis man synes, man har fået en rhododendron, som er blevet lidt for bred, fylder lidt for meget, eller er lidt for tyndbenet, kan man faktisk godt gå ind og skære sådan nogle grene af, lige uden for sådan et øje her, og så få den til at generere nye grene. Vi er faktisk bare nået hen på den side af året, hvor det er blevet for sent. Ja, så jeg vil faktisk sige til hende, hvis hun kan leve med, hvordan den ser ud nu og her, så vent til næste år, så skal hun faktisk gøre det lige omkring, hvor den skal blomstre. Næsten så tidligt som muligt, altså der i starten af maj måned, slutningen af april. Få den beskåret. Vær rigtig god ved den. Med vanding, den må ikke tåle udtørring. Det er jo, altså, når vi går ind og skærer så hårdt i den rhododendron, så er det altså også en hård belastning for planten. Og i alt det er det vigtigt at sørge for, at den har absolut optimale vækstbetingelser. Så kan hun godt gøre det, og hun kan også få held med det. Og på den måde få regenereret sin plante. Hvis hun synes, den er tyndbenet, så kunne det også tyde på, at måske jordbundsforholdene ikke helt er i orden. Så i samme moment måske her i eftersommeren, når vi kommer ind i en fugtig våd periode, ofre en 200 liter ny frisk spagnum, grave ud lige rundt om planten, løfte den op, hvis hun også skal flytte den, få foret bunden, så der kommer en 10-15 cm ny frisk spagnum ned i bunden, og sætte den igen, lagt rundt om, så kommer man også fint i gang igen. Så der er håb. Der er håb for det. Man kan sagtens redde gamle planter på den konto. Det lyder godt. Det bliver den sidste bemærkning for i aften. Tusind tak, fordi I så med. Man kan se udsendelsen senere, hvis ikke man nåede at få det hele med fra starten. Så ligger opslaget tilgængeligt inde på Facebook på Bolius' profil. Du kan også dele opslaget, hvis der er nogen andre, som ikke nåede at se med, som du synes skal have glæde af de gode tips og råd. Tusind tak for i aften, og rigtig god sommer. Nyd det, så længe det varer. Lige om lidt, så går vi de mørke tider møde igen. Så bare kom ud og kom i gang i haven.